Mercurii Urvalg, fordi mennesker betyder alt. Med op til 24,4 km på literen er det svært at komme udenom BMW 3-serien. Se dine muligheder på bmw.dk/firmabil. Nu ved du det der Switch Mode Power Supply også. Ja, en Samsung Galaxy S2 er smart. Men den er endnu smartere, når den er fra TDC. For udover den fede 4,2-tommer high-end skærm, kan også med en af de nye mobilpakker altid ringe for 0 kroner til alle, vi kender, der er TDC. Download appen nu og se selv, hvor mange der er. Din virksomhed den står over for en stor udfordring, men vi har et par løsningsmodeller parat. Det lille cateringfirma servicerer som bekendt ældre sengeliggende kunder i øde skovområder. Men der er en ulv ude i skoven, der gør, at dine leverancer de er meget ustabile, hvilket resulterer i klager, madspild og der er tab på bundlinjen. Så har du nogensinde overvejet at etablere din egen vognpark? Det åbner for muligheden for, at dit koncept med fordel vil kunne udrulle til sengeliggende kunder i andre af landets øde skovområder. Fremtidsudsigterne, de vil derved se sådan der ud.